Hvem er det? Det er Anton. Selvfølgelig savner vi Danmark, og vi savner primært vores familie og venner. Jeg synes, det er en af de sværeste ting ved at være her, det er at være væk fra dem, man holder af. Familien Diver har valgt at rejse over 7.000 km væk fra Danmark for at bosætte sig i en lille landsby i det sydlige Tanzania. Her bor Eva og Jonas som de eneste danskere sammen med deres 2 børn, Olivia og Anton. Kan du have en god dag? Anton er jo ikke klar over, hvordan livet er i Danmark, og at han går glip af noget andet, hvis man kan tale om at gå glip af. Sådan er livet for ham. Familien er ansat af Danida og Brødremenighedens Danske Mission til at hjælpe befolkningen i små landsbyer langs Tanganyika-søen. Kongo jord under fødderne. Til at opnå en bedre sundhedstilstand og bedre levevilkår. 10 liter rent drikkevand går hun med der. Det er da fedt. Vi følger familiens arbejde med sundhedsprojektet. Og får et indblik i deres familieliv langt væk fra Danmark. Der er mange, der ser som om, vi offrer os. Ikke? Vi rejser væk fra det trygge Danmark og røget laks og minimælk og alt det der. Ikke? Men vi føler egentlig ikke, vi offrer os. Vi vil helst heller ikke stå i den rolle, fordi vi får en hel masse ud af det her. Og vi får en masse store oplevelser, som vi aldrig nogensinde kunne have fået hjemme i Danmark. Godmorgen. Det var da en god nat. Sådan nogenlunde. Ja, det var lidt hårdt, fordi vi ikke har nogen gode liggeunderlag med. Sand, det kan være utrolig hårdt. Det regnede ikke i nat. Det var fedt. Jeg synes allerede, det er varmt. Klokken er kun 8. Se, det her det er vores restaurant. Sådan vasker man hænder hernede. Effektivt. Og meget godt. Asante mama. Nu skal vi have morgenmad, som består af madpandekager, chapati og dampende te med masser af sukker. Det bliver godt. Habari! Uzuri! Mabola bonze! Vi er kendt i den her landsby. Det er her, vi bygger kontor og medarbejderboliger. Og det er også her en af de 2 første landsbyer, hvor vi lavede vandprojekt. Så det skal vi hen og se nu. Vi går med landsbykomiteens formand her. Han er ung, og han er progressiv. Så er vi tæt på brønden, kan jeg se. Eller vandhænderne. Og der er nogle børn, der er ved at bruge dem, og de har sat et fint hegn op. Nani aliweka hi. Det er sundhedskomiteen, der har sat hegn og pigtråd op. Hamjambo wa toto. Hapa ni maji mazuri. Maji masafi. Safi. Det siger, at her er der rent drikkevand, og det er de glade for. Det ser en lille smule uklart ud, men det betyder ikke nødvendigvis ikke, at det er rent. Det kommer op fra en kilde, jo, som vi har indkapslet op i bjergene. Og så via et sindrigt rørsystem er det blevet ført herned. I Safia? Paul. Det fandt jeg i min piger. Det er virkelig rent drikkevand, som er meget bedre end det vand, de indtil nu har brugt som drikkevand og til madlavning, som har været enten flod eller søvand. Og det er ofte beskidt på grund af den måde, mennesker i området bruger det på. Fedt, mand. Det er første gang, jeg ser, det virker.
Det virker jo. Så det her at bringe rent drikkevand til en landsby på den her måde, det rykker altså. Vand er livgivende, ikke? På mange måder. Maji safi. Det betyder rent drikkevand. Safi. 10 liter rent drikkevand går hun med der. Det er da fedt. I 2 landsbyer i Congo har vi indtil videre. Vi er nu i gang i en 3. landsby, hjulpet med vandprojekter. I landsbyen er der 3 stationer, og det her det er så et godt stykke op ad bjerget, hvor den øverste station er vandstationen. Så det vil sige, at på den måde har vi kunne give rent drikkevand til mere end 10.000 mennesker. Og det er jo fedt. Til dagligt arbejder jeg en del på Sundhedsprojektets kontor, hvor jeg assisterer med en del planlægningsopgaver og logistikopgaver. Og vi har brugt en masse tid på at undervise dem på kontoret. Det her det er så vores kontor, PHC-kontoret. Her sidder vores projektteam, Habari Sakasi. Og her hænger der en oversigt over de landsbyer, som vi arbejder i. 34 landsbyer på Tanzania-siden af Tanganyika-søen og 20 landsbyer på Kongo-siden. Og kontoret ved siden af sidder Jonas og jeg på. Vi har fået hver vores skrivebord, det er vi glade for. Bruger i høj kurs her. Så er det også specielt at arbejde sammen med fruen, ikke? Altså, det har vi aldrig gjort før, og det kommer vi nok heller aldrig til igen. Her sidder Jonas, og her sidder jeg. I starten der sad vi lige over for hinanden på sådan en meget smalt bord og kæmpede om at få computeren lagt mest ned, ikke? Sådan en skærm. Og det var sådan lige snært nok. Når man sidder der og piller læse, så behøver fruen jo ikke at sidde og kigge på det, vel? Så man skal have lidt frirum, ikke? Ikke at jeg piller læse. Og så kommer vi til vores projektkoordinators kontor. Der er vist en lille computerundervisningsseance i gang med vores volontør. Eva og jeg er ikke ansat som ledere. Der var en tanzanisk leder ansat, inden vi kom, og han fortsætter, og han er stadigvæk vores leder. Pia anashughulika na swala la kuandaa na kusambaza taarifa sehemu mbalimbali kwa wadau. Mwenyekiti wanataka kumpiga mawe mwenyekiti wa kijiji. Napenda na nafurahia sababu kubwa, kwanza wanaleta mawazo mapya ambayo sisi hatukuwa nayo. Så vores rolle er at spille bold med ham, og det er egentlig meget befriende, at det er sådan. Vi synes, det er meget vigtigt for bæredygtigheden af projektet, at de selv kan køre det. Ham, jeg står med her, det er vores erfarne byggeleder. Han hedder Elungu, og han har bygget en del andet for kirken hernede, blandt andet et børnehjem og et sundhedscenter. Og nu bygger han så her for os. Bwana Elungu, tunajenga nini hapa? Tunajenga, hii ni jengo la kupangisha wageni. Her der siger han, at vi bygger gæsteværelser og bygger værelser til vores medarbejdere, når de bor herude i landsbyen. Na hapa chini? Office. Hernede der bygger vi kontor. Rimelig god udsigt. Nu går vi ind i den nye klinikbygning. Unaumwa mtoto. Barnet her er syg. Una miaka mingapi dada? Sita. Pigen her er 6 år gammel, og hun siger selv, at hun har feber. Her der er sundhedspersonalet i stand til at give drop, hvis folk er dehydreret, eller hvis de mangler væske. Og de er i stand til at give malaria-medicin og lidt andet medicin. Og det er så det, de kan gøre. Og det redder rigtig mange, men det redder selvfølgelig ikke alle. Det her, det er fødestuen. Og det eneste, der er i den her stenhytte med stråtag, er et par måtter og et myggenet. Herinde har vi vores lille klinik. Det vil sige, det er primært familieplanlægning, prævention. Kvinder kommer herfor.
og få råd og vejledning i den forbindelse. Og vi udleverer p-piller og p-stav og hormoninjektioner. Og familieplanlægning, altså prævention, er helt gratis for alle i Tanzania. Vi har indtryk af, at antallet, uden at vi har de helt store statistikker, så stiger kvotienten af folk, der får familieplanlægning. Og det håber vi da, at det tilskrives noget af den undervisning, som vi kommer med i landsbyen, hvor vi snakker meget for det her med familieplanlægning, fordi folk de får jo bare børn. Kvinderne går typisk kun 1 år til 1,5 mellem børnene, og de når at få rigtig mange børn, og det er jo på den konto, at rigtig mange de får problemer eller sågar dør i forbindelse med graviditet og fødsel. Så er vi færdige. Hurra! Vi har lige fået middagsmad. Brændt ris, men det smagte dejligt og rigtig god fisk, som vi købte her på stranden. Og så skal vi hjem til Tanzania. Moin! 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 Det virker ikke. Det er godt med luft. Så er vi kan pille. Hej. Er der pizza? Okay. Ja. Og få knus. Hej, Olesen. Olesen, kold det op til det. Chokoladekage. Så. Og fredagslæg. Fredagslæg. Har I også fået det? I har da vist tygget det. Må vi ikke få det endnu? Nej. Nå. Skrabbemutter. Skrabbemutter. Hej. Skal du hen og se gris? Kan vi ikke gøre det i morgen, søde? Kom, Olivia, vi skal hjem og pizza. Hvad gør de her nu? Kongo. De synes, vi har været langt væk. Vi har været helt i Kongo. Det kunne være meget spændende at spørge vores kollegaer eller nogen andre her i landsbyen om, hvordan de synes, vi er blevet integreret i lokalsamfundet. Ikke? Jeg tror ikke, vores integrationsproces sådan vil være specielt vellykket, hvis man så med danske øjne, vel? Det er byens gamle heks. Han påstår, at han har dræbt 99. Han venter med nummer 100. Han siger, at det er ham selv. Hvad har han dræbt? Hvad var det, du har dræbt? Ja. Vi havde et håb om, at vi kunne få nogle gode bekendtskaber hernede, og det har vist sig at være sværere, end vi troede. Det er jo også fordi, vi stadigvæk er anderledes. De ser os som anderledes. Vi har helt andre muligheder, ikke? Altså. Og her der er det så tørt sig i vandet. Vi mangler regn. Jeg har også gode venner, men det er begrænset, ikke? Hvor dybt sådan nogle venskaber rækker, ikke? Ja, det var fint. Jeg er jo vokset op i et kristent hjem og bedt aftenbøn med mine forældre. Så det at være kristen er selvfølgelig noget, der ligger dybt i mig, fordi det er noget, jeg er vokset op med. Kan jeg bede for alle dem, vi kender og holder af? Beder for mamma Sara og for Emma. For børnene, som vi leger med. Jeg har det
meget med sådan at lægge mit liv og lægge ting over til Gud. Den er Stevie. Seli Phil og Fili. og Fili. Og det giver mig da en tryghed, tror jeg, at vide, at der er en anden, som har styr på det. Godnat. Er du med? Skal du ned og kigge til Lameki? Så. Skal du have en god dag? Han kigger ud der. Smut hen til ham. Vi ses. Hej, hej. Så på i Lameki. Anton er jo ikke klar over, hvordan livet er i Danmark, og at han går glip af noget andet, hvis man kan tale om at gå glip af. Sådan er livet for ham. Moin, moin. Så på dem se. Salam. Hvad hedder det? Indtil videre er det meget godt vejr. Fedt. Vi kører lige nu et program, som hedder Community Scorecard, hvor man prøver at få sundhedsarbejderne i den lokale klinik til at snakke sammen med befolkningen i landsbyen og med distriktsmyndighederne. Så venter vi på distriktsfolkene. Og det er aldrig godt at vide, hvornår sådan nogle store, fine folk de kommer. I dag har vi Mathias med. Han er volontør på sundhedsprojekter. En god mand. En god mand. Når vi kalder distriktsfolkene ud til de her møder, så kan det være første gang, at de har været i den pågældende landsby. Du er klar til at sove for første gang hjemmefra. De har ikke penge i deres budget til at komme ud og besøge landsbyerne regelmæssigt, så de ved slet ikke, hvordan tilstanden er. Så det er jo en af de helt store ting, som vi kan hjælpe med. Vi får dem bragt derud, og vi får sat fokus på, hvordan tilstanden egentlig er herude. Jeg sagde om sig. Wawahi. Asante. Asante. Så fik vi lige at vide, at de bliver forsinket. 1,5 time sikkert, eller jeg tror, hele programmet bliver forsinket 2 timer. De der distriktsfolk, de havde ikke lige forudset, at de åbenbart skulle bruge noget diesel til deres bil, tror jeg. They are still there? Yeah. Yes. They didn't prepare the petrol. Jeg hader, når vi skal udskyde programmet, og nu er det altid noget, at de kommer, og de har fundet diesel og sådan noget. Ja, det sagde han i hvert fald. Så vi satser på, at de kommer, men det er så træls. Sådan er det at arbejde her i Afrika. Her kalder de Tjekketjære for skole også, så det er jo det Anton, han siger, han går i skole. Så jeg synes, det var meget vigtigt, at han fik en god oplevelse i forbindelse med ordet skole, så det ikke skulle være noget, der sådan skulle plage ham resten af hans liv, at han var ked af at gå i skole. Så moren havde mange bekymringer, inden han startede deroppe, men det er gået over al forventning, synes jeg. Han ser ud til at trives rigtig godt deroppe, og han deltager i undervisningen sammen med de andre. Og han er i hvert fald i børneniveau blevet flydende til Swahili. De siger, at han er en Swahili, altså en person, som taler Swahili. Det er det, de lokale kalder ham. Om jeg er stolt, Anton? Ja, det er det. Nu tror jeg sandelig, de kommer. Så, cirka 10:30 er den nu. De skulle være her 7:30. Så 3 timers forsinkelse. Polen er så færdig. Asante, poleni. Asante. Poleni, jamaa tumewachelewesha sana. Nzuri. Salama, habari za leo? Nzuri. Sogea kidogo jamani. Tusiende haraka sana, bado ina shida. Det vi skal i dag,
det er, at vi skal til Korongwe. Vi har distriktslederne med i båden, så vi er sikre på, at de når frem. Og så skal vi op og have lavet en handlingsplan for Korongwe. Vi har været der af 2 andre omgange, hvor vi har holdt de indledende møder på klinikken og med samfundet. Og nu skal vi så have det helt store afsluttende møde, hvor man indkalder distriktsmyndighederne. Hun prøver på at forklare vores sundhedsvolontør her i landsbyen Korongwe, at grunden til, at vi er 3 timer forsinket, det er på grund af folk fra distriktet. Og det er det jo. Men det kan vi nok desværre ikke sige til mødet, at det er deres skyld. Men skidt med det. Nu er vi her. Så håber vi bare, at der kommer en masse folk til vores møde. Og det er lavligt. Okay, folk de er kommet, og programmet er åbenbart nærmest startet, så vi kommer for sent. Men det fede er, at folk de er samlet. Så nu går det løs. Fedt! Det er primært vores læge på projektet, som er ordstyrer. Der er altid masser af dejlige udfordringer. Nu er mixeren blevet for varm. Der var rigtig mange ting, man burde have taget på aftenskole i Danmark, inden man tog herned. Kursus i strøm, generatorer og stille lydanlæg op. De skal simpelthen sørge for altid at stille den her i skyg. Ja, det største problem lige nu, det er til at høre, ikke? Det er lyden. Så lige nu, der låner vi noget udstyr af de lokale. Nu forsøger vi at sætte en billig trådløs vi har til deres forstærker, så kan det være, at det virker bedre end deres. Det skrætter stadig. Man lærer det i praksis hernede. Man bliver nødt til at være lidt fingersnil hernede. Ikke at det er mit primære arbejde overhovedet ikke, men der er bare nogle ting, der skal løses for, at det fungerer. Korongwe safi. Na leo tulifika na wageni. Korongwe safi! Korongwe safi! Watoto safi! Wakina baba safi! Community Scorecard går ud på, at man bringer sundhedsydere og sundhedsmodtagere sammen i en konstruktiv dialog for at forbedre sundhedsydelserne. Det vi ser her, det er scoretavlen. Det vil sige, det er det, som de har gjort i løbet af de andre landsbymøder. Der har de holdt sådan nogle fokusgruppediskussioner med de forskellige grupper. Den første, det handler om antal af sundhedsarbejdere på klinikken. Og der har mændene skrevet 3, møderne har skrevet 3, og 3 det er sådan midt imellem. Så handler det om tilstedeværelse af medicin, og der siger hun, at konklusionen er, at det er dårligt. Wakati mwingine. Det handler ikke om, at vi kommer ud og redder folk. Nej, vi kapacitetsopbygger dem og lærer dem og underviser dem, så de selv får styrke til at kan rejse sig selv ud og kæmpe sig selv ud af fattigdom. Og kræve de rettigheder, de er berettiget til. Ham, der er på nu, det er sundhedsarbejderen. Jeg tror, han er sygeplejerske. Og de har lavet nøjagtigt samme øvelse og fortæller deres score. Det er jo lidt interessant nu. For eksempel skal han til... Nu kan I høre reaktionen fra folk. Fordi han scorer sig selv højere. Det handlede om sundhedsarbejdernes opførsel. Så derfor så synes de selv, at den er god, men folk synes ikke, den er god. Så derfor var der selvfølgelig en reaktion, og det er typisk.
det skulle gerne være sådan, at sundhedspersonalet får en forståelse for, hvad det er for nogle ting, samfundet kommer med, og at samfundet også har en eller anden forståelse af, at sundhedspersonalet er mennesker, som også har brug for at slappe af indimellem, og at de rent faktisk skal komme på de tidspunkter, hvor klinikken har åben, osv. osv. Og nu er ordet så frit, og det skaber sådan lidt forskellige rør, fordi folk de kommer op og siger forskellige ting. Manden han spørger, om de er i Tanzania eller i Kongo, fordi han synes, der er så dårlige sundhedsydelser på klinikken. Vi betaler for ydelserne, siger han, men vi får ikke noget for pengene. Den første gang, vi afholdt sådan en møde, var vi meget spændt på, om folk ville ryge lidt i totterne på hinanden og sådan, men det er egentlig vores oplevelse, at det kører i en stille og rolig atmosfære. Hende, der taler nu, er den distriktslæge. Hun er lige nu ved at forklare omkring manglen på sundhedspersonale i området, og hun starter med at sige, at det er et nationalt problem, at der slet ikke er sundhedspersonale nok til de stillinger, som egentlig er og burde besættes. Allerede nu så er der kommet ekstra 4 sundhedsarbejdere i vores område, og det er en stor procentvis stigning. Så der sker i hvert fald noget på den front. Anajitambua alipo hata kama sio masuala ya kiafya. Anajipima yeye anatakiwa kufanya nini na mwenzake anatakiwa kufanya nini na yule anatakiwa kufanya nini ili kutimiza lengo lililopangwa. Cheers, bwana. Mødet er slut, og der er Djur Karli, som de siger, stærk, skarp sol. Og vi er rigtig trætte. På grund af forsinkelsen der i morges, så er det her også forsinket, lad mig se, 3 timer, tror jeg, eller mere. Ja, 3 timer og 10 minutter. Så det var det, vi blev forsinket i morges. Typisk. Jeg synes, det gik fint, og vi har fået lavet en handlingsplan, så nu skal der bare arbejdes. Så det var det, Jonas han sluttede af med at sige, at nu skulle alle bidrage hver på deres måde til, at vi kunne få løst de her problemer. Det skal nok fungere, og vi har fået en rigtig god plan i hus, og vi har fået en rigtig god snak, og alle sider er blevet berørt af de her problemer, så jeg tror, at folk de har opnået en større forståelse også for hinandens situation. Langt de fleste mennesker vil gerne have en bedre verden og tror på, at det kan lade sig gøre, som man er. Jeg tror nærmest uanset hvilken sammenhæng man optræder i, og hvad man selv er overbevist om, på en eller anden måde kalde til at hjælpe hinanden. Ikke? Projektet det kørte uden vores hjælp, og det kan sagtens køre igen uden, men vi tror på, at vi er nået meget længere. Så på den måde er jeg ret sikker på, at vi kommer til at føle, at vi har gjort en forskel.